Sofias fødselsdag. Hun gør sig en gave, som hun ønsker sig jo. Med dejlig chokolade og kreativ. Og hjem fra så skal hun hjem og holde fest, og dem, som kommer med som gæst, og dejlig chokolade og kager til. Wow. Pas på håret, det kommer ind. Du sigter ikke så godt. Det gør der ikke noget. Sofia, ikke hænge på hende. Jeg hjælper, far hjælper med den næste. Kom her, den næste.